Oxmaster 2 med Hornbjerg. Jeg creator. Hvilken bane er det nu, vi kommer til, hvor du ikke har 5 skulls i? Det kan vi se. Så der kører vi jo. Den der Big Wallis. Ja, den har jeg ikke fuldt stjerne i. Men det har jeg så i den anden. Det er jo den der, du ikke gad. Ja. Vi tager Big Wallis. Valley. Vi tager Big Valley. Bandy man. Ej, det er den her trælsebane. Nå ja. Okay, hvordan gør vi det her? Jeg snap. Når du også havde det der klamme skin på. Det var fordi du så, jeg havde mit først. Altså, jeg kan det. Det tager. Lad os prøve at se. 2 sekunder. Vi skal lige... Okay, vi skal have noget, der kan slå dem og sådan noget. Hvor nu de kommer til start med det her over, tror jeg nok. Nej, det er midten. Nej, det er ikke. Er det ikke? Nej. Okay, jeg sætter sådan en der. Shiny. Hvad skal jeg så sætte den her? Hvad skal jeg sætte min hen? De kommer vist nok næste gang. Hvor fanden er det, de kommer der? Det er over i højre side næste gang, de kommer. Okay, så kommer jeg over. Har du købt grinder? Har du købt grinder ind endnu? Jamen, jeg kan ikke købe den. Har du købt den her? Jo, du kan godt købe den. Nej, den har jeg ikke købt. Den skal du lige svare op til, okay? Ja, jeg har den. Så skal du svare op til at fuld opgradere den, okay? Ja. Okay, du skal lave et eller andet protection her. Lav et eller andet, du ved, der kan slå dem og nej, tag den der, og så sæt den her. Den der gifte ting, den der. Hvad har du ellers? Den her. Jeg har de der walls der. Hvad med den der is ting der? Ja. Den der, kan du sætte den lige her? Perfekt. Okay, kom lige herover. Hvor mange penge har du tilbage? 1000. 1000? Har du råd til en is-ting mere? Ja, jeg har råd til 2. Så sæt en lige der. Ja. Lige der. Okay, så vent lige lidt. Okay, så starter vi bare. Let's roll. So beautiful. Hvad fanden er det, du lige har brugt det? Nå, sgu. Skyder dem lidt snart, de kommer ud. Det gør jeg sgu også. Hvorfor står du ikke bare stille? Fordi det er meget sjovt, så løber den her rundt. Og heller seriøst, vi skal passe på de der hvad nu de hedder. Dem der springer i luften, dem der smadrer vores barricades. Ja, de er ikke fandme. Vi skal bare bygge vores helt egen barricades. Ja, men du skal altså også til at få opgraderet dine barricades. Jeg har opgraderet dem. Fuldt opgraderet dem? Nej, jeg mangler ligesom, de koster 600. Okay, så er det kommer herover. Vent, jeg sætter... What the fuck? Hvad fanden skete der lige der? Nå, jeg sætter en grinder herover. Hvad fuck? Jeg bliver spolet tilbage hele tiden. Hvad fucking homo, mand? Skyd nu, Hornbjerg! Hornbjerg for faldet! Ja. Hver runde, der skal du sætte sådan en sky der til start med, okay? Hver runde. Hver runde, hver evig. Sådan den kan... Prøv at se. Sådan den kan nakke de der fucking lorte nogle der. Den nakker dem jo ikke hele tiden. Nej, men den nakker nogle af dem. Fanden, nu kommer de med den, Hornbjerg. Hvorfor ser du ikke det? Men det vidste du sgu da ikke. Slut bare på. Sky lige snart den starter runden. Husk det. Den rammer ikke dem der herover, men dem skal jeg nok skyde.
Christian, har du ikke sådan en bueskyder? Jo, men hvor fanden skal de sætte den? Han skal heller ikke dø. Hvor fanden er Jamen, han det er så bare- meget liv? Det ved jeg sgu heller ikke, hvorfor jeg har. I live for mass orc killing. Hvis der er en healpot, så vil jeg meget gerne have den. Ja, der er en herovre. Jeg skulle lige sætte hatten, så kan man så kigge på dit liv, så du ikke havde et skid. Kom så herover hurtigt. Så er det her. Hvad sætter Ja, en mand ved hver? Jeg har over 6.000. Like an old-fashioned bookburn, but with orcs. Vi gør sådan, den her side, den er urørlig, okay, Hornbjerg? Nej, du skal ikke sætte dem der. Prøv lige. De der, de skulle røve. Kan du ikke sætte dem herover? Kan de være her? Yes, perfekt. Ja. Det der er de bedste, fordi så skal der være grinders her. Okay, vi skal virkelig beskytte de andre to sider, okay? Jamen, jeg har over 4.000 nu. Har du sat en sky der? Nej, ikke nu. For søren, det skal du huske. Okay, en barricade smadret herovre. Bare roligt. Jeg skal nok... Nej, jeg skal nok lave den, Nej, det skal jeg nok, Hornbjerg. Men jeg har pengene til det. Nej, min er bedre for... Hvorfor din bedre? Min Nå ja, de dyre bare. Hvorfor har du allerede mistet så meget liv igen? Du skal ikke gå ind i dem, Hornbjerg. Jamen, du sagde, at jeg skulle sætte den fucking sky. Ja, det skal du gøre ind, når du starter. Lige ind. Nej, lige når du starter. Ikke lige når du dør af det. Det skulle den blive. Og nu kommer der en big fella. Hornbjerg. Jeg tager ham. Han er med os. Nej, det er så han er med os nu. Okay, så skal den laves mere urørlig side. Kan du sætte et eller andet, der kan slowly her? Kan du sætte sådan en is-ting? Hurtigt. Oversæt skyen, oversæt skyen, oversæt skyen! Så sådan der, så. Hvis der kommer en healing potion, vil jeg gerne have den. Ja. Okay, jeg står herovre i venstre side, okay? Okay, den der hen, den er urørlig. Jeg tror, det er godt det. Jo. Der er en healing potion her, men den tager jeg, okay? Ja, det gør jeg. Den er urørlig, den herovre. Er den det? Den skal måske have en archer mere, men den er Jamen, der skal også være 2 grinders mere derovre. Okay, den store en der, den tror jeg ikke. Jeg prøver at se, om de kan tage den. De kan nemt tage den der. Okay, men ikke når de der lille nogen der, de kommer op. Men altså nogle gange, så kan vi også lige holde sådan øje med den, ikke? Nogle gange. Ja, okay, en af de store der, de kom. Din archer må ikke dø. Kom nu, jeg dræber dem, for satan. Den her skal gøres mere urolig. Urørlig. Urørlig. Nej, ikke sæt ind der, ikke sæt ind der, please. Skal jeg sætte sådan en? Du skal sætte is der, ja. Har du sat skyen der, Hornbjerg? Okay, den er fuldstændig smadret herovre, Hornbjerg. Ja, jeg bygger lige. Husk at bygge dem rigtig godt. Ja, flot du byggede dem rigtigt, som jeg sagde til dig. Det var sat. Den er urørlig næsten nu. Hvis du kan sætte en archer mere. Ja. Og de skyder også med ild nu. Det er opgraderet. Fuldt opgraderet, tror jeg. Nej, jeg kan få dem til at koste mindre.
Nej, der får en bombe! Okay. Ja, det synes at den er. Hvor er det? Undtagen når de store, der kommer. Kan den ikke tage dem? Der er nemlig en derovre. Det ved jeg ikke. Den kan sagtens tage. Jo, det tror jeg godt, det finder vi ud af nu. Kan den det? Det finder vi ud af. Eller... Kan man have et liv? Ja, for helvede. Easy peasy. Næsten. Husk skyen, husk skyen, husk skyen. Ja, jeg har bygget den her op igen herovre. Jeg er klar nu, hvis der. Er du klar? Ja, jeg er klar, jeg er klar. Godt. Er du? Hvad fanden laver du også helt derinde, Hombjerg? Du sagde, jeg skulle sætte den sky. Ja, du skal sgu bestå den. Hold nu op med det fis. Jamen, jeg døde lige snart, jeg havde sat den. Nej, du stod derinde og wankede totalt, du gjorde. Nej, jeg gjorde ikke. Der er også derinde og wankede. Se der. Hombjerg, se. Okay, den side derovre er jo. Ja. Så kommer de med den. Sky. Husk når det kommer igen. Something for your face. Okay, venstre side, den er overhovedet ikke urørlig. Den er faktisk næsten dårlig. Så bygger vi den bare ligesom den anden der. Nej. Kan vi ikke det? Bare, Oh shit, der kommer noget igennem herovre. bare bygge en archer til. Nej, vi slår dem bare her. Det gør jeg bare med min ting. Og sky. Når det kommer. Først når det kommer. Og så bare hurtigt væk lige bagefter, okay? Jeg sætter den 1 sekund før. No! Der er fejl en wave. Så er der. Okay, vi burde ikke kunne stå i venstre side. Nej, det er godt. Men nej, i højre side, så er det højre side. Vi skal kun stå i midten og i venstre side. Tro. Oh. Men der var du. Peasy. Vi tjener fucking mange penge over på den der over. Og den bare står og kører. Sapper. Fuck. Kom nu. Nej, jeg døde fandme. Hvad fuck? Nej, vi får ikke fuld. Den anden er væk, to er død. Fuck. Tror jeg heller ikke, ja. Det ved jeg, vi ikke gør. Nå, så du ved det. Så du prøver at gøre det. Bitch, please. Nej, man. 4 stjerner, homo, eller hvad sker der? Skal vi lige se, fuck det. 74% nakker jeg. Sorry. Okay. See you later. YouTube.